På kun 5 år har regionerne overvundet omstillingerne efter strukturreformen. De danske regionsråd har vist, at de kan tage de modige og nødvendige beslutninger, og også tør tage bankene for deres valg. Prioriteringer er nødvendige. Til gengæld kan danskerne frit vælge nogle andre regionsrådspolitikere, hvis de er utilfredse med de beslutninger, der tages. Danmark er ved at omstille sig fra fede tider til smalhals. Men regionerne har sat hurtigt ind og har den laveste administrationsprocent i hele den offentlige sektor og højere produktivitetsudvikling end noget andet sted. Det har kunne lade sig gøre ved hjælp af en effektiv styring, og fordi de enkelte regioner måler på deres indsats og samtidig er åbne for at lære hinanden. På den måde når regionerne af forskellige veje et fælles mål, selvom de har forskellige udfordringer og vilkår. Der er nemlig masser af udfordringer at tage fat på i fremtiden. Vi bliver flere ældre, vi får flere sygdomme, og der kommer dyrere behandlinger. Men samtidig er der begrænsede økonomiske vækstmuligheder. Krisen krasser, og vores vante velfærdsydelser er ikke nødvendigvis en del af fremtidens Danmark. Men derfor skal vi stadig satse på kvalitet. Fokus er skiftet fra mere af det hele til mere af det rigtige. Det gælder uanset om vi taler sundhed, socialområdet, uddannelse eller transport. Vi bygger sygehuse for mere end 40 milliarder kroner. Alene dette vil skabe næsten 8.000 arbejdspladser om året i de næste 8 år i hele Danmark. Det er i sig selv en unik chance for at booste væksten i en krisetid. Samtidig skaber sygehusbyggerierne mulighed for at afprøve nye metoder og indsamle erfaringer. Det kan give private virksomheder et enestående afsæt for at prøve kræfter med helt nye markeder og dermed få økonomien til at blomstre. Borgere og patienter er alle sammen forskellige og har forskellige behov. Fokus på individet handler ikke kun om kvalitet og bedre behandling, det handler også om samfundsøkonomi. At sætte patienten i centrum kræver, at mange fagfolk samarbejder på tværs. Derfor skal vi blive dygtigere til at koordinere, samarbejde og videndele. Både med kolleger, på tværs af regionerne og mellem sektorerne. Tværfaglighed og bedre kommunikation kræver en indsats allerede på sundhedsuddannelserne. De skal også indrettes efter fremtidens behov og omkring fremtidens patienter. Sundhedsvæsenet er døgnbemandet. Det gør det til noget særligt, og i fremtidens sundhedsvæsen rykker sygehusene til med helt ind i danskernes stuer. Ingen bliver hurtigere raske af at ligge på hospitalet, hvis de kan få den samme kvalificerede behandling derhjemme. Vi skal tæt på de patienter og borgere, der har brug for behandling og pleje, og vi skal udnytte ressourcerne bedst muligt. Men nærhed handler om andet og mere end geografi. Det handler også om tilgængelighed, om at kende borgernes baggrund og behov, og om at mestre de rigtige løsninger. En lille gruppe af mennesker med komplekse handicap og sociale problemer lever et liv med så store udfordringer, at den rette hjælp har helt afgørende betydning for, hvilket liv de kan leve. Inklusion og nærhed er godt, men for dem med behov for meget specialiseret hjælp er det dog vigtigere, at de får den rette hjælp, end at hjælpen er lige hen om hjørnet. På socialområdet kan vi lære meget af sundhedsvæsenet, for også her gør øvelse mester. Vi har en masse viden om, hvad der virker. Men denne viden nytter kun noget, hvis vi også bruger den i mødet med borgere og patienter. Vi skal derfor sikre, at opgaverne bliver løftet på en bedre og klogere måde. Det stiller krav til den måde, vi organiserer os på, fordi vi er nødt til at fokusere på konkrete resultater frem fra proces. Det store spørgsmål vil også i fremtiden være, hvordan prioriterer vi pengene, så vi sikrer borgerne mest mulig velfærd og vækst. Yes! Således opmuntret, så er vi nu klar til en debat her den næste. Ja, det bliver så en time og 10 minutter, og jeg kan ligesom forstå på det hele, at der er meget få, der skal have velkomstdrinks i aften, i hvert fald inden middagen går i gang. Men der bliver så et lidt større eller lidt mindre underskud til regionsforeningen, så det er vel meget, meget godt. Nu skal vi i gang med debatten, og vi har 2 ministre til at være med til at lægge den op. Den ene det er uddannelsesminister Morten Østergaard, og den anden det er forebyggelses- og sundhedsminister Astrid Krag, som er kommet tilbage fra barsel på grund af den her generalforsamling, og det er vi mange, der er meget taknemmelige for. Og vi gør det på den måde, at vi lægger ud med Morten Østergaard, som vil tale sådan en 5-10 minutter om det, han nu vil lægge vægt på. Og så tager vi en debat omkring det, både heroppe i panelet og blandt deltagerne hernede. Og jeg vil godt lige præsentere de 2 vandrende mikrofoner, vi har til formålet. Og de er, hvis de sådan lige gør sådan her. Yes, sådan ser vandrende mikrofoner ud, og de vil komme i aktion, når I sådan forsøger at få fat på den i tiden efter både Morten Østergaards indlæg og også Astrid Krags indlæg.
Så jeg synes lige så godt, vi kan gå i gang. Morten Østergaard, ordet, det er simpelthen dit. Jamen, tusind tak, og tak for invitationen til at komme hjem, som vi som radikale nærmest betragter det som, hjem til Nyborg Strand. Plejer at være lidt andre logoer på væggene, men ellers er det de samme rammer. Men jeg havde sådan set tænkt, at jeg ville lægge ud med at tale om to ting, der er væsentligt for mit virke og i relation til jer, nemlig uddannelse og så innovation og forskning. I relation til uddannelse havde jeg tænkt, at jeg kunne tilbyde at gøre noget for jer, hvis I så måske til gengæld ville tilbyde at gøre noget for mig, når det kom til innovation og forskning. Så kan vi jo se, om vi kan få en forretning ud af det. Men i hvert fald så vil jeg starte med at sige, at jeg synes, det er helt afgørende, at vi får skabt et sammenhængende uddannelsessystem, som leverer det, de kompetencer, som regionerne har brug for. Det gælder ikke mindst selvfølgelig på sundhedsområdet. Og derfor er det også rigtig vigtigt, at vi får et tæt samarbejde, selvfølgelig på med niveauet af ministeriet og med danske regioner, men jo i høj grad og måske endnu vigtigere lokalt mellem professionshøjskolerne og så aftagerne i regionerne. Og jeg vil gerne kvittere for Danske Regioners uddannelsespolitiske oplæg kvalitet i fremtidens sundhedsuddannelser, hvor der er mange helt relevante betragtninger om, hvad vi kan gøre for at løfte vores sundhedsuddannelser. Og det er jo ikke nogen hemmelighed for nogen formentlig, at regeringen har en ambition om at øge uddannelsesniveauet i Danmark betragteligt. Vi har sat en målsætning om, at 60% af alle unge skal have en videregående uddannelse i 2020. 25% skal have en lang videregående uddannelse, og det efterlader jo så den største del af opgaven, kan man sige, til de korte og de mellemlange videregående uddannelser. Og der er jo på alle niveauer noget, som har relevans for regionerne, og derfor er I jo på den måde, kan man sige, stor kunde i butikken. Og derfor er det selvfølgelig også vigtigt at have den her dialog. Jeg præsenterer i morgen for Folketinget en redegørelse om sammenhæng, som er et udspil fra regeringen om, hvordan vi får et sammenhængende uddannelsessystem nu, hvor vi med Uddannelsesministeriet for første gang har samlet alle videregående uddannelser i et ministerium. Og det skulle også meget gerne give mulighed for, at der kan opstå nye samarbejder. En af de ting, som I har lagt vægt på, er jo ønsket om mere tværfaglighed. Og det gælder jo både for de forskellige institutionsniveauer, vi har, men det handler jo også i opgaven eller i forholdet mellem de forskellige institutioner, altså universiteterne, professionshøjskolerne og erhvervsakademierne, at det er vigtigt, at vi derfor opbyggede de forskellige personalegruppers evne til at arbejde sammen allerede under uddannelserne. Så det, vi lægger op til, det er et langt mere sammenhængende uddannelsessystem, hvor de studerende også får langt bedre muligheder for at sammensætte deres kompetencer lidt på kryds og tværs ved at skabe et egentligt indre marked for uddannelse i Danmark, hvor man altså kan tage elementer fra forskellige uddannelsesniveauer. Men vi skal også arbejde med kvaliteten i uddannelsessystemet. Og et af de steder, hvor jeg oplever, at der i hvert fald for professionsuddannelserne er store og væsentlige udfordringer, det er i forhold til klinikken og praktikken. Der er vi nødt til at have et bedre samarbejde, så de studerende får mere ud af, når de er ude og får sig erfaringer i praksis eller i klinik, som det hedder nogle steder. Og der er vi simpelthen nødt til at have et bedre samarbejde for at sikre, at vi får det udbytte, fordi det der er den fælles ambition, og det ved jeg, at vi er fuldstændig enige om, det er, at når de studerende, uanset hvad det er for en uddannelse, de forlader vores institutioner med, kommer ud og skal give den i det danske sundhedsvæsen eller andre steder, så skal de være parate til at møde det arbejdsmarked, og derfor er det afgørende for os, at alle vores uddannelsesinstitutioner i de næste 3 år får arbejdsmarkedsparathed, eller det, som på uddannelsespolitisk hedder employability, ind i deres kvalitetsforståelse, og dermed også kommer tættere på deres aftager, og i det her tilfælde, altså ja. Og det er en del af det arbejde, som regeringen lægger til grund for at kunne lave strategien om at løfte uddannelsesgraden i Danmark. Så I er store kunder, og vi ser derfor frem til, at vi kan løfte den her opgave i fællesskab, uanset om det er sosu eller speciallæger, om det er portører eller patologer, eller det er sygeplejersker eller sundhedsøkonomer, så er det afgørende for os, at vi får lavet et uddannelsessystem, der leverer de kompetencer, I har brug for på det tidspunkt, I har brug for dem. Så vidt uddannelse, hvor jeg håber, vi kan få en god diskussion i dag om, hvordan kan vi styrke det her samarbejde og sikre, at der er en tættere relation mellem vores professionshøjskoler og vores universiteter, for den tages skyld, og så regionerne. Det andet og nok så vigtige for mig, det er jo innovationsstrategien. Regeringen arbejder med en national innovationsstrategi,
Jeg håber jeg, at regionerne vil have en interesse i at spille en væsentlig rolle. Fordi der er ingen tvivl om, at sundhedsområdet er en dansk styrkeposition. Det gælder, når vi kigger vores viden efter i sømmene vores forskningsinstitutioner. Vi er rigtig dygtige og præsterer i virkeligheden på mange områder over niveau, når man ser på, hvor meget vi publicerer inden for det sundhedsvidenskaberne eksempelvis. Og det gælder også, når vi kigger på vores industri, at uanset om det er farmakologisk, medikoteknisk, sundheds-IT, så har vi faktisk på det erhvervsområde, der betjener sundhedssektoren i bredeste forstand, en styrkeposition, som vi kan udnytte. Og det vi gerne vil med innovationsstrategien, det er at forstærke det, som bliver sådan omdrejningspunktet, nemlig samspillet mellem uddannelse, mellem viden og mellem innovation til på én gang at løfte kvaliteten i de ydelser, I leverer, og samtidig forøge effektiviteten for det, der er brug for os, jævnfører jeres lille film. Og så også lægge grund for, at vi kan bruge nogle af de erfaringer til at skabe nye erhvervs- og væksteventyr og komme ud i verden og løse nogle af de udfordringer, som jo er fælles, nemlig et stigende pres på sundhedssystemerne, fordi der kommer nye og dyrere behandlingsformer, og fordi vi har aldrende befolkninger, der lægger et stort pres på vores sundhedsbudgetter. Og derfor det er vores forhåbning, at vi kan få et tættere samspil. For det, jeg oplever, der er problemet, det er, at vi nok er i stand til at udvikle gode løsninger, men vi mangler det sidste led i kæden. Altså, hvordan går vi fra at have viden om, hvordan ting skal løses, og måske også den rigtige løsning, som er afprøvet og testet i alle ender og kanter, til at det rent faktisk også implementeres ude på vores sygehuse og med til at forbedre dagligdagen for patienter og personalegrupper. Og nogle gange kræver det ikke så meget. Forleden hørte jeg, at servicechefen på Horsens sygehus, han havde fundet ud af, at i stedet for at rende og skifte sengetøj, så var det måske mere naturligt at købe nogle dyner, der kunne vaskes. Det er en kæmpe forbedring af arbejdsmiljøet for dem, der gik og skiftede sengetøjet. Også en forbedring af hygiejnen, fordi så er man fri for, at sengetøjet kommer i berøring med gulv og hvad ved jeg, hvis den ind imellem smutter og den slags ting. En lille ting, som handler om, at alle vores medarbejdergrupper skal tænke innovativt, hvis det her skal løftes. Og der tror jeg, at samarbejde igen bliver et nøgleord. Jeg tror, at der i samarbejde mellem selvfølgelig vores universiteter, men også vores professionshøjskoler og de personalegrupper, der kommer derfra, og regionerne, ligger et kæmpe potentiale for at øge innovationen og dermed kvaliteten i sundhedssystemet. Det er også interessant at se, at vi nu længe har diskuteret eller hørt historien om de berømte KOL-kufferter, som kan gøre livet lettere for nogle af vores kroniske patienter, der fylder meget i sundhedsbudgetterne. Og der tror jeg, den har vundet priser og alt muligt andet. Og alligevel synes jeg, det er forbavsende så få af KOL-patienterne, der er udstyret med sådan en kuffert. Og det tyder på, at vi har nogle udfordringer, som ikke alene handler om at finde på de gode idéer, men altså også at få dem implementeret i praksis. Og det er det, jeg gerne vil kunne med innovationsstrategien. Altså sætte sig selv et mål om eksempelvis at sige, hvordan kan vi på 5 år reducere den gennemsnitlige omkostning til vores ældre medicinske patienter med 10%, uden at det sker på bekostning af kvaliteten, ja måske endda opleves som en fremgang. Hvordan kan vi gøre det? Ved at udvikle ny viden, ved at bruge eksisterende viden bedre, ved at ændre vores arbejdsgange, ved måske også at kigge på reguleringen eller det offentlige indkøb af løsninger. Hvordan kan vi løse de opgaver? Jeg tror, hvis vi gør det parallelt til, hvordan man i EU jo har sat et mål om, at man vil løfte gennemsnitslevetid med 2 sunde leveår. Hvis vi tager udfordringerne som udgangspunkt og trækker på vores rigtig dygtige sundhedssektor, på vores uddannelsessystem, på vores forskningssystem, og på den branche, som meget ivrigt byder sig til, så kan vi rent faktisk løse nogle af de opgaver, I også tegner op i jeres film, om på én gang at øge kvaliteten og dermed leve op til forventningerne hos borgerne, og samtidig skabe grobund for, at vi bliver mere effektive og skaber nogle løsninger, som vi også kan sælge til andre og dermed få noget at leve af. Så mit håb er, at hvis jeg nu lover at hjælpe jer med at få gode uddannelser, der leverer de kompetencer, I har brug for, at I så stiller jer til rådighed for, at vi får løftet innovationen i det danske sundhedssystem til glæde for jer selv og jeres budgetter, for patienterne, men også for et hungrende dansk erhvervsliv, som har brug for nogle nye vækstsucceser, og så vi får noget at leve af. Tak for ordet. Tak for at løbe til dig, Morten. Jeg kan godt tænke mig, altså når du nu siger, at vi, altså regeringen eller statens, vi stiller nogle gode uddannelser til rådighed, og så skal I så løfte opgaven med at få det implementeret og gøre det innovativt. Altså, det er jo sådan lidt, altså er det ikke sådan lidt en friløber, ikke? Fordi jeg kan i hvert fald
nu er jeg snart 50, så jeg vil i hvert fald sige, at de sidste 30 år kan jeg i hvert fald huske, at man har talt om, at nu skal vi være smartere, vi skal være hurtigere, vi skal være dygtigere. Og det er som om, at det er nogle meget uforpligtende ord. Ikke? Hvornår bliver det konkret, og hvordan bliver det konkret? Jamen det er præcis det der udfordringen, og når jeg kigger rundt til mine kolleger i EU-kredsen, så kan jeg se, at selvom vi i Danmark jo faktisk er dygtige til innovation, vi på alle sådan internationale ranglister, så er vi et på mange måder innovativt land. Så det, som har savnet, og i hvert fald adskiller os fra mange andre lande, det er, at vi ikke har haft et politisk commitment til at vi bruge innovationen til rent faktisk at skabe nogle forandringer. Og vi har jo de udfordringer, vi kender i sundhedssystemet, og jeg ved godt, at det har været forkætret med de berømte elektroniske patientjournaler, men det har jo alligevel været med til at skabe grobund for, at vi i dag på mange områder er sundheds-IT-mæssigt førende. Og der tror jeg, at der er tale om et forandringsprojekt, hvor vi satte os for, at det vil vi. Så har vi lært meget af processen, og vil formentlig ikke nok lige gribe det helt på den måde an, hvis vi skulle gøre det igen. Men vi har lært meget af processen, og jeg tror, hvis vi tager udgangspunkt i de udfordringer, vi har, men som altså også plager mange andre lande, eksempelvis med stigende udgifter til kroniske patienter eller ældre medicinske patienter, og så går sammen om at løse de problemer, og så lader virksomhederne finde ud af, hvordan de vil slå mønt af det bagefter, så tror jeg faktisk, at vi kan gøre en forskel. Men det kræver politisk commitment, som også betyder, at Astrid og jeg og vores kolleger indimellem er nødt til at ændre noget regulering eller sikre, at de samspilsregler, der er med takster og det ene og det andet, at de også bliver ændret i takt med det. Fordi ellers så står vi med flotte projekter og fine evalueringer, men ingen reel forandring. Jeg kan godt tænke mig at høre formandskabet, enten Bent eller Karl, så må I selv trække løjet om det. Altså, når I hører det her, og det er jo mange fine ord og sådan noget, har I så en forventning til regeringen om, at den skal gøre et eller andet, som I så, altså smide en eller anden bold, som I kan gribe, eller har I sådan, at jamen, det skal vi nok selv finde ud af, at vi har det, der skal til? Jamen altså overordnet set, så kan man jo ikke være uenig med Morten i det, han siger. Og det er ligesom du siger. Jamen, det er vel lidt det, der er problemet, ikke? Ja, det kan man ikke være uenig i. Ja. Og det der med, at det var dog værre, hvis du var modsat, kan man sige. At du leverer de nye uddannelser osv. Jamen det har vi en fælles interesse i, at få det gennemanalyseret. Det jeg bare tror, det er vigtigt, det er, når vi går ind til at implementere det nye udstyr, så start med at sige, yes, vi har nogle gode erfaringer. Yes, vi har nogle gode eksempler rundt omkring i landet. Det, der er vores opgave, det er at sørge for, at de der gode eksempler, som du selv nævner, jeg nævnte også nogen i beretningen, at de hurtigere bliver implementeret, men at vi også går ind og undersøger den samlede økonomi, der ligger i det bagved. Fordi en ting er, at vi hver især har PLO-projekter. Vi hver især har nogle folk, der brænder for et eller andet område. Det kan være dynevask i Horsens, eller det kan være sår i Region Syddanmark, det kan være en kold kuffert, det kan være you name it. Men det at få gennemanalyseret, for eksempel på AK-patienter, hvad skal der til, for de selv styrer deres kontroller derhjemme? Hvad koster det i udstyr? Hvad koster det i uddannelse? Hvad koster det i backup personale? Og hvad er udgiften i forhold til det, hvis vi indkalder patienterne i ambulatoriet en gang om måneden? Det er langt billigere at slæbe dem ind i ambulatoriet en gang om måneden. Der er det kun patienten, der har ulempen. Og systemet kan sætte en sygeplejer til at kontrollere det, eller en laborant, eller hvad det nu er. Jeg bliver analytiker her nu om dagen. Men de der kalkyler skal vi lave, fordi der er jo en investeringsmæssig gevinst, som vi er nødt til at regne med. Men Ben, hvad betyder det? Ja, Ben Hansen, når du nu så indledt med at sige, at man kunne ikke være uenig med det, Morten han havde sagt, så fornemmede jeg jo lidt, at det var lidt en kritik. Ikke? Nej, altså, nogle gange kan man jo godt tale så rundt og så meget omkring, at det næsten er umuligt at finde en kant. Ikke? Jamen, udstyr skal vi så være enige om at sige, så lad os tage det investeringsmæssige spring fremad. Noget af det kan vi forhåbentlig finansiere ved at holde igen på nogle driftsudgifter, men jeg er sikker på, at noget af det er også en investering, som vi skal erkende af dig. Jo, men jeg oplever i hvert fald på min vej rundt i systemerne og de møder, vi nu også har indledt med de forskellige regioner omkring partnerskaber. Så snart vi kigger over og diskuterer vækst og udvikling, så peges der jo meget højt grad på det her område. Men det, der er interessant, det er, at vi til synligheden, på trods af, at vi er ganske innovative, også sådan, i forhold til mange andre lande, har svært ved at omsætte det i stor skala. Og det er der, hvor jeg tror, at det er vigtigt, at vi
sammen fra statens side og fra regionernes side sætter os for at løse nogle udfordringer ved brug af systematisk innovation. Og det er jo der, hvor det er for mange begge små, og det er jo derfor, jeg siger, lad os prøve at gøre det på en anden måde. Vi bruger faktisk rigtig mange penge på innovation i Danmark. Morten Østergaard, prøv at høre dig selv, at vi sætter os sammen, alle sammen, for at løse systematisk innovation. Altså, enten er det tom snak, eller også er det noget, som ingen kan være uenig i. Men det kan jo være, at du ved bedst, Niels Krause. Jamen, det kan jo godt være. Det kan man ikke afvise. Man kan i hvert fald ikke på forhånd afvise det. Men det kan jo også være, at IT-branchen, Dansk Biotek, lægemiddelindustrien og medicoindustrien, som netop anbefaler det her om, at vi sætter os sammen, og der bliver et nationalt partnerskab om at løse nogle ting. Det kan også være, at de har fat i en lang anden. Det kan også være, at når vi nu bruger over 1 milliard skattekroner hver år på innovation, at det var meget godt, vi også tænkte i, hvordan de ting, vi så fandt på, de kom ud i virkeligheden og prægede hverdagen for patienterne. Og under andre omstændigheder er det en bunden opgave at sørge for, at vi ikke slår bunden ud af vores sundhedsbudgetter, når den aldrende befolkning kommer til at stille fornyet og forhøjet krav til kvaliteten i sundhedsvæsenet. Så jeg tror, vi er på rette vej, glæder mig til at modvise udspørgerens skepsis. Jeg er simpelthen så lettet over, at du ved mere om det her, end jeg gør. Karl først, og derefter Astrid. Ja. Det er også andre områder, han ved mere end dig. Hvis vi tager regionernes opgaver, regional udvikling og driften af et sundhedsvæsen, der er godt og i verdensklasse alt det der, så er sundhedsinnovation og hele velfærdsteknologi et område, hvor begge vores ben går i fin takt. Sundhedsvæsenets udfordringer kan kun løses, hvis vi får fokus på medmenneskelig indarbejdelse af velfærdsteknologiske løsninger. Altså der er simpelthen i fremtiden for mange ældre medborgere, og der er for få varme hænder. Vi skal have hjælp til det. Men det er det ene problem, altså det er det ene element. Det andet element er jo, at der er et erhvervspotentiale i det. Mm. I takt med, at vi har mistet arbejdspladser, kan vi skabe arbejdspladser, fordi det er et globalt udfordring at løse problemstilling. Mange ældre medborgere skal passes af færre medborgere. Og det vil sige, dem, der kan knække den kode, skabe de her løsninger, de kan skabe et industrieventyr. Og der kommer vi altså til at snakke, og jeg anerkender, at det lyder som varm luft, det vi siger. Men det ændrer jo ikke ved det faktum, at alle er enige om, at vi skal have blik på at udvikle velfærdsteknologiske løsninger. Så lad os få skabt den koordinering, der skal til. Lad os sikre, at der er et nationalt testcenter for udvikling af velfærdsteknologiske løsninger. Lad os sætte os sammen. Nej, lad os konstatere, at når man har udviklet velfærdsteknologiske løsninger, så er der sten på vejen i at få dem udbredt. De skal ryddes af vejen. Og lad os få skabt samspillet mellem dygtige medarbejdere, lokalt, regionalt erhvervsliv, i at få afprøvet nogle ting med inddragelse af patienterne. Og se, der taler jo om noget, der kræver en national rammefastlæggelse. Det der regeringen kom ind i billedet. Men vi taler også om at inddrage nogle sygehus. Det er der, regionerne kom ind i billedet. Medarbejderne, hvad ved jeg? Og vi taler om inddragelse af et privat erhvervsliv. Altså, vi bliver nødt til at erkende, at vi kan kun komme ud over steppen, hvis vi får alle på banen, og så prøver at få skabt den her koordinering. Og uddannelsesinstitutionerne også, så er paletten fuldendt ikke, fordi vi skal have medarbejderne. Uddannelse og viden, ja. Astrid. Det vi vel kan sige er, at nu har vi i lang tid, i mange år, snakket rigtig meget om, hvad der er af muligheder inden for det her område. Et kinderæg og en mælkesnitte, kan man sige. Der er jo en sagde tidligere i dag, jeg beklager, måske var det dig, Bent, hvis du ikke er den rigtige, der får æren for det. Men en satsning på det her øger kvaliteten, sænker udgiften, giver større selvbestemmelse til den enkelte kroniske patient. Det var kinderægget, og så er der den her mælkesnitte eller motorvej i forhold til vækst- og eksportmuligheder, der gør, at nu skal vi bare skridtet længere. Nu skal vi skridtet videre. Det handler om noget af det arbejde, Morten har gang i. Så handler det også om noget af det, jeg kigger på. Nu vil jeg ikke foregribe den næste del af debatten. Men det handler også om at sørge for den måde, vi indretter vores sundhedsvæsen på. At vi faktisk belønner
innovationen, at vi faktisk belønner det, at man bruger nye metoder, at når vi afregner i vores sygehusvæsen, så er det også sådan noget, der tæller, fordi det er et kinderæg og en mælkesnit, og noget, vi alle sammen har gavn af. Og så synes jeg faktisk også, selvom der er masser af eksport i der, hvor vi er first movers, og hvor vi kan have et startmarked, og hvor der kan være danske arbejdspladser i det, at vi også skal gøre noget andet, nemlig de steder, hvor der er ting i værk, der fungerer. Hvor det er nogle andre, der har fundet på det, fordi de var hurtigere uden os. Det skal vi også lære af. Altså, når der ligger noget derude, som kan omsættes med det samme til bedre kvalitet og lavere udgift og større selvbestemmelse for patienter i eget liv i vores sundhedsvæsen, så skal vi også tage imod det, selvom det koster lidt på den der mælkesnitter omkring eksporten. Og det er for eksempel noget af det, vi gør under EU-formandskabet på mit område, når vi holder rådsmøde om 2 uger i Horsens. Det er at indbyde folk til at komme, de andre sundhedsministre fra de andre lande, og komme og være meget konkrete på, hvad har vi faktisk, der er i funktion, der virker, når vi snakker det der på moderne dansk hedder patient empowerment og smart innovation, better lives. Så vi skal også tage det, der dur, de steder, hvor det dur, overføre det til Danmark. Det er der også nogle muligheder i. Bent? Jamen, jeg tror, vi skal prøve at tage et konkret eksempel. Hvis vi tager de elektroniske tavler, akuttavler, hvad det nu kaldes, som er indført, så tror jeg, vi skal tænke den her tanke. Hvis vi for 5 år siden har diskuteret, nu skal vi have udviklet sådan, og der skal være én, og den skal, og det bestemmer vi, og så ruller vi den ud her. Det er kommet nedefra, og nu dækker det alle hospitaler i Danmark. Der er så en virksomhed, som så har skabt, jeg tror, 70 arbejdspladser nu, er i Norden, er ude i Europa, er kommet på det amerikanske marked osv. Så vi har jo de gode eksempler på, hvor det lykkedes, og så kan man så sætte sig ned og sige, hvorfor lykkedes det? Ja, det var jo nogle iværksættere, dynamiske folk, fra Katrine Bjergsen, du kender Morten osv., som så kom ud og samarbejdede, ikke med de der dyne folk i Horsens, men med dem, der styrede operationsstuen, Mads og kompagni. Mads, han kan underholde om det, hvis han får mikrofonen. Og det er et eksempel på, der lykkedes det. Og det er jo det der med at sige, hvornår er det den eneste og den rigtige løsning? Og ikke vi gør ligesom man har gjort i England. Yes, nu skal vi have et EPJ-system. Nå nej, så lukker vi det ned. Det kostede godt nok et 2-cifret milliardbeløb. Det er jo godt nok ærgerligt, for vi ramte forkert. Og det er jo den der balance, vi også skal have. Hvornår er det, vi er sikre på, at det så er det rigtige, vi ruller ud over det hele. Så pilotprojekterne, yes. Udrulning i større skala, yes. Er det kun et projekt altid, eller er det 2-3 forskellige løsninger? Det skal vi nok også være sikre på, at om vi kun kan nøjes med et altid. Det er ikke sikre på, at vi kan. Men det at have firmaer til at konkurrere om at levere den bedste løsning, det er nok også en god idé. Så der er flere veje til det her, men at vi skal nå målet, det er vi enige om, for ellers kan vi ikke løfte opgaven, som Carl siger. Sådan er det. Nu har vi et spørgsmål ned for salen. Ja, tak. Nikolajsen, Region Sjælland. Jeg har et meget konkret spørgsmål. Noget af det centrale i strukturreformen, det er akutsygehusene. Og med akutsygehusene, der har Sundhedsstyrelsen sagt, at der skal være 6 specialer på et akutsygehus, hvor man dækker det fuldstændigt. Der er en 829 akutsygehus i Danmark, og der er personal til ca. 15 af dem. Der er simpelthen ikke uddannet flere. Jeg tror også, de fleste næsten i salen måske har været i Boston. Det har jo været rollemodellen for at se, hvordan akutsygehus fungerer. Og når vi ser på det amerikanske, så har man et special, hvor man er akutlæge. Det vil sige, at man tager altså en, i stedet for at blive speciallæge i noget andet, ja, så bliver man akutlæge. Jeg vil spørge, om man kunne forestille sig, at man i Danmark for eksempel tog og sagde, jamen 1 år, at den tid, lægerne studerer, det foregår på en akutafdeling. Fordi så har de den bredde, som der skal til, når de kommer ud. Fordi de bliver jo meget højt specialiseret, den enkelte læge. Så de har 1 år, hvor de er ude på en akutafdeling, og på den måde får indsigt i andre ting, end lige deres speciale. Og så lige en sidste ting, og det er også omkring uddannelse. Det er mærkeligt, at noget, der er så centralt, ikke medfører merit. Det vil sige, at de folk, der kommer på akutafdelingen, de ikke får merit ved at være ansat der. Det er også noget, der er med til at svække. Det er jo dejligt, jeg har både uddannelse og sundhedsminister, så jeg glæder mig til at høre, hvad der vil blive lavet på det. Tak for det. Ja, skal vi starte med dig, Morten? Ja, altså, jeg indgår, som jeg også sagde tidligere, meget gerne i en
diskussion med Danske Regioner om, hvordan vi får leveret de kompetencer, jeg har behov for. Og det er jo ikke det eneste område, hvor vi har udfordringer med, at der ikke er tilstrækkelige specialister til at løfte opgaven. Og ofte så vender det jo tilbage med et ønske om, at man så ligesom skal tvangsindlægge alles vej til at være omkring det. Og det vil jeg i hvert fald sige, det er sådan lige lidt tilbageholdende med bare at tage imod med kyshånd, fordi at, jeg tror, at vi vil opleve, at der er nogle af de andre områder, hvor man så også mangler folk, hvor man meget hurtigt vil sige ja, og så lige et halvt års tid hos os og hos os. Og på den måde kan vi jo pludselig gøre vejen meget lang. Men ikke desto mindre, så anerkender jeg helt problemstillingen, og vil som sagt meget gerne prøve at se, hvad vi kan gøre for at finde løsninger på det. Men om det lige bliver at tvinge alle ind forbi en akutafdeling, det er nok lidt tilbageholdende med lige at stå her og love i hvert fald. Man kunne måske lige forlængelse af det, Morten, og det med forlov, fordi når vi taler om det her med at have specialister til nogle ganske særlige ting, så er der også, kan man sige, helt overordnet jo et problem med i udkantsområder, og det vil sige næsten, altså uden for hovedstadsområdet og Aarhus i den her sammenhæng, at få nogle læger ud. Ikke? Altså det bliver jo sværere og sværere at gøre. Når man så kommer sådan vestpå og ned i Sønderjylland, og sådan noget, så bliver det rigtig svært. Altså nu er det jo sådan, altså hver eneste region har jo, kan man sige, sit eget universitet. Hvad kan man gøre ved det her problem, som jo ser ud til at blive større og større efterhånden, som urbaniseringen tager til, især blandt den unge generation? Jamen, det er en stor og vigtig udfordring. Det er også noget af det, som regionerne i deres uddannelsesudspil forsøger at pege på. Hvad vil du gøre ved det? Ja, det er jo så det. Og udfordringen bliver jo selvfølgelig, hvordan vi får dem til at søge derhen, hvor stillingerne er. Og noget af det, som er gjort i senere år, tror jeg, er vigtigt, at man skaber nogle sundhedshuse, hvor man har nogle faglige fællesskaber, og hvor man måske kommer ud over det med, at det nødvendigvis er et livstidsprojekt, men at man kan være i nogle stillinger, hvor man ikke behøver at købe en hel praksis, men kan arbejde nogle år og være ansat i sådan et lægehus ude i udkantsområderne. Men der er selvfølgelig også en diskussion i forhold til uddannelsesplanlægning, hvor vi her i april får en ny prognose for, hvor mange læger der er brug for, og hvordan vi så skal fordele dem, også når det drejer sig om optaget på vores universiteter. Så der får vi et, kan man sige, et analytisk grundlag at kunne føre diskussionen videre på. Kunne man forestille sig, at du simpelthen, eller I simpelthen vil, kan man sige, tvinge, kvotere på en måde, sådan at man presser nogle uddannelser igennem andre steder end tilfældet er i dag? Jamen altså, vi kvoterer jo allerede i dag, der er mange flere, der vil være læger, end vi optager, så det gør vi jo allerede, og selvfølgelig dimensionerer vi optaget på de forskellige universiteter, og det er det, vi får en anledning til at kigge på igen nu, når vi får den nye prognose. Astrid. Men det er jo rigtigt, når vi bruger så mange penge på uddannelser, som vi gør, så er det helt legitimt at sige, at der også er nogle samfundsmæssige hensyn til det. Men jeg vil sige ligesom Morten, at jeg også er lidt forbeholden i forhold til, hvor mange, hvad kalder du det, restriktioner eller ting, man kan lægge ind over det. Det er jo rigtigt, at det er en diskussion i de her tider, jo ikke kun, om man har det økonomiske rådrum til at gøre ting i sundhedsvæsenet, men også, om man faktisk har kapaciteten på nogle områder, når det kommer til uddannet personale. Jeg har egentlig skrevet mange af de samme ting ned, som Morten sagde med, i forhold til udkanten, jamen er du nyuddannet, så er det måske ikke så attraktivt at skulle købe din egen praksis et sted, hvor du ikke kan se for dig, at du skal leve resten af dit liv. Og det har man da god erfaring med nogle steder at sige, jamen så kan vi altså have nogle lægehus, hvor man ikke behøver selv at åbne sin egen praksis. Yes. Nu har vi, jeg ved i hvert fald, der er to spørgsmål nede fra salen, og vi skal også nemlig videre til det næste emne, så dem tager vi lige i de to spørgsmål. Og det første, det er der. Jeg hedder Jørgen Plæs, og jeg er regionsrådsmedlem i Region Syddanmark og tidligere overlæge. Og i den periode, hvor jeg var overlæge i 80'erne, der var jeg med til at udvikle en elektronisk journal. Og sammen med to unge læger. Vi tre producerede det, der hed Medex dengang. Og den blev solgt til privatsektoren. Så forsøgte vi at sælge den til Fyns Amt, som det hed dengang. Men de ville ikke have den. Så gik vi fallit. Og det, jeg kunne have forestillet mig, at der ville være sket, hvis vi havde kunnet gennemføre det. Det blev så solgt til Rambøl. Det, jeg kunne forestille mig, det var, hvis nu, at den offentlige sektor kunne
købe partielle opgaver, altså ikke den store forkromede opgave, men partielle opgaver, så havde vi overlevet, og vi havde måske også lavet et fornuftigt stykke værk, der kunne have været solgt, for den bruges, bookingsystemet bruges på UH endnu, på min gamle afdeling. Så der er altså nogle muligheder, hvis bare man vil tage det i små bidder, tror jeg. Nu sidder jeg på Flexhospital i øjeblikket, men det er jo noget helt andet. Det er noget helt andet. Den holder vi lige, på notesblokken, og så tager vi spørgsmål mere ned fra... Lad os ned på bunden. Ja. For mig, ja. Ja. Jeg tilhører jo en af de, der er blevet optaget, samtidig med, at der er blevet optaget flere på medicinstudiet. Og det er jeg jo personligt rigtig glad for. Men vi er i en situation, hvor den tidligere regering valgte, at redskabet for, hvordan vi skaffer flere speciallæger, var at indføre en 4-årsregel. Man kunne jo godt argumentere for, at man ikke får flere speciallæger uden at have flere uddannelsesstillinger til speciallæger. Og derfor vil jeg høre om den her intention, som alle åbenbart kan være åbenlyst enige om, at vi gerne vil levere de rigtige kompetencer til regionerne, måske også kunne give sig udtryk i, at vi fik flere hovedstillinger til speciallægeuddannelsen. Yes, vi tager lige et tredje spørgsmål mere, inden vi går op, Pernille. Det er måske lidt i Sofie Hestrup Andersen fra Folketingets Sundhedsudvalg. Det er måske lidt i forlængelse af Jørgen Plæs, fordi vi har jo i rigtig, rigtig mange år stået netop og snakket om muligheden for at lave offentlige private partnerskaber imellem regioner, kommuner og private virksomheder og lave innovation. For nylig kom der et firma i Sundhedsudvalget og fortalte, at de havde lavet en applikation, som borgerne kunne downloade på deres iPhone, og så kunne de se, hvor i landet der var den nærmeste hjertestarter, eller den nærmeste akutmodtagerafdeling, eller nærmeste skadestue. Efter sigende skulle de have forsøgt at forære applikationen til regionerne, men havde fået at vide, at det måtte de simpelthen ikke på grund af de barriere og regler, der ligger om offentligt og privat partnerskab i lovgivningen i dag. Kunne du, Bent og Carl, ikke bare sådan med nævne tre ting, der udgør de store barriere, hvis vi skal blive bedre til at lave offentlige og private partnerskaber, der involverer sådan en type af innovation, som det vi så med den her applikation, eller som vi så med Amfi op i Nordjylland, eller nogle af de andre steder, hvor man nu fra regionernes side gerne ville gå ind og lave samarbejder om at udvikle ny teknologi sammen med private virksomheder, og dermed skal jeg skaffe arbejdspladser. Yes. Det kræver nogle svar. Vil du starte, Carl? Ja. Ja. Og sådan kort og frist. Så frafalder jeg. Det er sundhedsloven, der skulle ændres, fordi at vi kvær det, at vi ikke har en kommunal fuldmagt, havde mulighed for det. Så var det undtagelsesbestemmelser, der gjorde, der definerede, hvad vi måtte, og ikke at vi, altså det skulle være positivt, have lov til det. Og det gjorde, at vi må godt lave det på vaskeri, men vi må ikke gøre det på andre områder. Rent faktisk, da vi lavede sådan en offentlig-privat partnerskab omkring et innovationscenter i Odense, der var det på kanten. Men det er blevet lovliggjort ved, at man har lavet den ændring af sundhedsloven, der gør, at vi har bedre muligheder for at lave offentlig-privat partnerskab. Så undskyldning, den barriere, er blevet ryddet af vejen. Men det er fuldstændig rigtigt, den var til stede. Og så har vi regeringen. Ja, hvis jeg bare lige må samle op på det der, fordi det er jo sådan et meget godt eksempel på, selvom du ikke helt vil anerkende det, Krause, så at måske kunne det være meget godt i virkeligheden at snakke lidt sammen. Altså, at når man går i gang med de her ting. Det kunne måske være meget godt, hvis man kaster sig ud i og et område, man vil løfte, at man så på forhånd havde et commitment om, at os, som står for lovgivningen, vi er klar til at kigge på det. Jeg, som står for sygehusdriften, I er klar til at kigge på det. Og man har et stort erhvervsliv på det her område, som jo også investerer millioner og milliarder af kroner i produktudvikling, som også er klar til at spæde det til. Og Bent, du nævnte lige de elektroniske patientjournaler. Jeg taler ikke for, at vi skal sidde fra politisk hold og blive enige om en bestemt løsning, som alle så skal have stoppet ned i halsen. Det jeg taler om, det er, at vi skal stille de rigtige spørgsmål, fordi det vi jo gjorde jeg var ikke lige selv med, men dengang beslutningen blev truffet omkring de elektroniske patientjournaler, det var jo,
man skabt et marked, hvor der ikke var, fordi man sagde, at det der vil vi have, det findes ikke i dag. Det der vil vi have. Og det er jo på samme måde, at man kan identificere, tror jeg, i fællesskab nogle områder, hvor vi godt ved, det kan godt være, at løsningerne kræver, at vi er nødt til at kigge på sundhedsloven, eller selskabsloven, eller hvad det nu kan være, regnskabsreglerne. Det kan godt være, at det kræver, at vi er nødt til at kigge på, hvordan kommuner og regioner afregner ting sammen, for at det kan blive til noget. Men vi har det commitment, at den her opgave vil vi løse i fællesskab ved at trække på den viden, vi har, det erhvervsliv, vi har, og de centrale offentlige aktører, som kan gøre en forskel. Og det tror jeg er en rigtig vigtig måde, som kan gøre, at man måske undgår i det eksempel, du taler om, at folk går for lidt, fordi de ikke kan komme igennem med en ellers udmærket løsning. Det der med at lægge med de partielle opgaver, nu ved jeg ikke, om jeg forstår dig rigtigt, men noget af det, som kunne være interessant i sådan over i afdelingen for sådan innovationskapacitet, hvor det andet, jeg har talt om, meget handler om, hvordan vi får storskala innovation. Men det er jo at tage ved lære af nogle af de mange lande, for eksempel England og USA, som vil erhvervspolitisk blive betragtet ofte som værende mere liberale end os, hvor man jo simpelthen pålægger offentlige institutioner at udlægge udviklingsopgaver løbende, ikke sådan i procent, men bare at sige, at her er altså en opgave, som vi egentlig godt vil lade mindre og mellemstore virksomheder give et bud på, hvordan man kunne løse. Det gør man med stor succes i både England og USA, og det er jo en måde at få nogle meget store opgaver, måske skåret lidt ud i nogle mindre stykker. Ja, og en meget skarp to fingre for Bent. Ja, der er jo ingen tvivl om, at udbudsreglerne, den måde, vi er underlagt i fælles udbudsregler i EU osv., er nu de under revision. Og der håber vi selvfølgelig på funktionsudbud, udviklingsprojekter, at man på den måde får nogle lidt større albuerum og får defineret de der områder, som du nævner, Morten, hvor vi så har mulighed for at gå ind i det. Så stiller Maja et spørgsmål omkring fireårsreglen, hoveduddannelsesforløb osv. Skal vi have flere af dem? Jamen, der løber vi lige ind i dilemmaet. Jamen, de der flere hoveduddannelsesforløb, vi skal have, skal de så placeres i Thisted og Esbjerg og Nykøbing Falster osv., hvor vi i forvejen ikke kan besætte dem? Yes, og dermed så laver vi den sløjfe på uddannelse og innovation, og siger, at det var i hvert fald forløbet det, men må ikke diskussionen fortsætter. Og så er det Astrid Krag, som har varmet godt op i Jyllandsposten i dag, som nu vil komme med et lille oplæg, som vi skal diskutere. Ja, det vil jeg gerne. Og jeg synes egentlig, I er mange, i modsætning til Nielses skideballe før. Jeg har kigget lidt på jer under den her debat, så nu vil jeg bare i kombinationen sundhedsminister og flippet SF og høre, om vi ikke lige skulle få lidt gang i blodomløbet, inden jeg holder mit indlæg, og måske bare strække os eller et eller andet. Vi sidder sådan lidt visne ud, og I skal også holde til festen i aften. Ja, op og stå. Det siger Bent, det er jeres formand, så må I hellere. De der, ja. De var lidt tungere for op. Og så, hvis jeg ellers kan få jer til at sætte jer ned igen, jeg ved ikke, hvad det er for nogle kræfter, jeg har sluppet løs nu, så til mit... Så må I gemme resten af kræfterne til festen i aften. Og nu til mit budskab til jer her i dag. I de seneste 10 år, så har vi haft et sundhedsvæsen, som har været spændt for en vogn, der har handlet om aktivitet. Det er gået forud for alt andet. Det har været kravet til jer. Det har I også leveret på. Siden regionerne blev oprettet i 2007, ja, så er aktiviteten i sundhedsvæsenet jo bare steget og steget. Men vi er nok også nået dertil, hvor vi må sige meget klart, at mere aktivitet, det er ikke svaret på alt. En forudsætning for, at vi har et stærkt sundhedsvæsen, det er altså, at kvantitet og kvalitet, det følges ad. Vi bliver nødt til at fokusere på at gøre det rigtige for patienten, og på at gøre det rigtige første gang. De senere års aktivitetsløft, det har jo gjort det muligt at behandle flere patienter. Det har betydet, at ventetiden er blevet reduceret. Det er naturligvis rigtig, rigtig godt. Men styringen og incitamenterne i sundhedsvæsenet de sidste 10 år har fokuseret for entydigt på mere aktivitet frem for den rette aktivitet. Det har resulteret i, at alt aktivitet tæller, at en genindlæggelse, der kunne have været undgået, tæller på bundlinjen, for det er jo også mere aktivitet. At der kan være et økonomisk incitament til at prioritere de nemme patienter med banale skader over mennesker med komplicerede sygdomme og med meget større behov. At der kan være et incitament til at lade patienterne cykle rundt i sundhedsvæsenet, for hver gang man møder patienten, han kommer ind ad døren, ja, så tæller det jo som aktivitet. Og da det så sidste år gik op for den tidligere regering, at de havde sovet i timen i forhold til kvalitetsdagsordenen, ja, så var deres svar jo pludselig, at I skulle nedlægges. Selvom det var jer, der år efter år havde efterspurgt, et øget fokus på kvalitet.
Sådan ser vi jo som bekendt ikke på det i den nuværende regering. Jeg vil meget gerne understrege her i dag, at regionerne er ikke en del af problemet. I er en del af løsningen. Vi skal nemlig sammen sætte kvaliteten først i det danske sundhedsvæsen. Vi skal sætte kvaliteten først, både fordi vi skylder patienterne at gøre det, fordi vi skylder medarbejderne at gøre det, og så skylder vi jo også den danske befolkning, at vi bruger hver eneste skattekrone, vi bruger på sundhed, og det er jo ikke så få endda, at vi bruger dem bedst muligt. Så omdrejningspunktet for vores indsats må være, at vi bruger pengene rigtigt første gang, vi bruger dem. Vi skal være sikre på, at hver eneste krone anvendt bliver brugt til mest mulig gavn for patienterne. Det skal være vores fælles mål, det skal være det, der driver sundhedspolitikken fremover. Og der er tre spor, jeg ser, vi kan følge i forhold til det. Incitamenter, viden og samarbejde. For det første, så skal der være incitamenter til at bruge pengene rigtigt første gang. Derfor så har regeringen nedsat et udvalg, som skal kulegrave strukturer og incitamenter i sundhedsvæsenet. Fokus det går blandt andet på, hvordan vi kan indrette de incitamenter, så de tilskynder at gøre det rigtige første gang, og sikre behandling til tiden, og understøtte forebyggelse af for eksempel genindlæggelser. Vi skal også sørge for, at vi kan prioritere de mere syge patienter, de mest syge patienter, over de mindre syge. Og derfor så er regeringen også i gang med at udarbejde en model for en differentieret behandlingsgaranti. Den vil frigive ressourcer, den vil give mulighed for at bruge pengene rigtigt, fordi vi kan prioritere de mest syge først. Samtidig så skal sygehuset tage ansvar for patientens forløb, gøre det effektivt, gøre det sammenhængende. Patienten må ikke i fremtiden opleve at være kastebold i systemet. Vi skal drøfte en konkret model med regionerne i forbindelse med økonomiforhandlingerne. Det er en absolut hovedprioritet for regeringen, og jeg fornemmer, at det også vil være en dagsorden, som regionerne vil prioritere højt. Og det vil i hvert fald være en meget vigtig løftestang for en helt ny sundhedspolitik. Samtidig vil vi med den differentierede behandlingsgaranti arbejde for ligestilling mellem personer med fysisk og psykisk sygdom, for det ved alle os, der er her jo, at sår på sjælen kan gøre mindst lige så ondt som sår på kroppen, og et ungt menneske med psykiske problemer må ikke vige for åreknuder og gråstær. For det andet er der det spor, der handler om viden. Vi skal vide, hvor vi skal bruge pengene, og hvordan vi skal bruge pengene for at få den bedste behandling fra starten for patienterne. På tværs af landet, ja, så skal vi være enige om, hvad der er god kvalitet, hvad der er den rigtige behandling. Og derfor så afsatte regeringen på finansloven 80 millioner til at udvikle kliniske retningslinjer. Det er et element i sikringen af, at vi altså får mest mulig kvalitet for pengene. Vi skal også bruge vores sundhedsdata bedre. Vores sundhedssektor er et af de mest veldokumenterede velfærdsområder, ikke bare i Danmark, men i hele verden. Det skal vi bruge offensivt. Det skal vi basere vores patientbehandling på, den store viden, vi har om effekt, både når vi laver retningslinjer, når vi prioriterer og når vi tilrettelægger forløb. Hvis vi bliver bedre til at anvende den her data, ja, så kan vi også bruge det til at løfte behandlingskvaliteten endnu mere. Igen kræver det en fælles indsats fra os alle sammen. Det sidste spor hed samarbejde. Vi skal samarbejde om den her dagsorden, for hverken regioner eller kommuner eller staten kan sikre mere kvalitet alene. Vi skal arbejde sammen om det her, og vi skal arbejde sammen, så patienterne kan mærke det. Det er jo også en del af det her servicetjek af kommunalreformen, som er undervejs. Når man taler om forløb i den danske sundhedssektor, ja, så siger man jo ofte, at den enkelte sygeplejerske, den enkelte læge, gør et virkelig, virkelig godt stykke arbejde, men at det er sammenhængende og overgangene, der er problemet. Derfor så vil jeg i dag bare gerne opfordre til, at vi starter med os selv. Vi tager den medicin, vi selv prædiker. Vi bliver nødt til at arbejde mere og bedre, både på tværs af regioner, men også mellem regioner, kommuner og stat. Vi kan ikke forlange bedre samarbejde af andre, hvis vi ikke selv kan levere den vare. Så det vil jeg egentlig afslutte mit indlæg med at sige, at jeg ser meget frem til at arbejde sammen med danske regioner om kvalitetsdagsordenen. Lad os sørge for, at vi bruger pengene rigtigt første gang. Tak til Astrid Krag, og jeg vil godt, sådan, og det kan godt være, at du også bliver lidt fornærmet, ligesom Morten Østergaard blev, men det må jeg så leve med. Fordi når, altså, tit er det jo sådan, når at det kan lyde sådan meget tilforladeligt, og folk, man tænker, hold op, det er der sådan set enig i, så er det nogle gange fordi, at det måske mangler at være rigtig konkret, sådan rigtig derinde, hvor blæser. Hvis du nu skulle lidt længere ind mod det konkrete, og der, hvor det sådan knaser, måske også gør lidt ondt, måske endda på de to venlige herrer, der står heroppe. Hvordan skulle det så lyde?
Ja, vi skal dybere ind, eller hvad er det? Ja, vi skal længere ind. Ja, gode herrer. Nej, men det er jo ikke ligegyldigt, når jeg siger, at vi skal have et skift i fokus fra et for ensidigt kvantitetsfokus, altså hvad det er, vi belønner. Det er klart, når vi har et kuglegravningsudvalg, der sidder og kigger på, hvordan vi kan skrue vores økonomiske incitamenter sammen. Udover der ligger i det, at vi skal finde ud af, hvordan kan vi belønne sammenhængende forløb, hvordan kan vi belønne anvendelsen af for eksempel telemedicin, så ligger der også i det, at der er noget, vi ikke skal belønne mere. Altså, hvorfor skal det udløse penge med en genindlæggelse eller en fejloperation? Det giver ikke særlig god mening. Når vi ser på den stigning af aktivitet i sundhedsvæsenet, der har været inden for de seneste år, så er en rigtig stor del af den kan føres tilbage til, at den samme patient indlægges flere gange. Det bliver vi nødt til at have fuldstændig tjek på, at det er fordi den samme, at der er et reelt behov for det, og ikke at der er sket nogle kiks, enten nogle forløb, der kunne have været bedre samarbejde mellem sygehuse og den kommunale pleje, eller hvad det nu kan være. Så det er rigtigt, når man siger, at der er noget, der skal belønnes, så fordi at pengetræerne ikke vokser ind i himlen, ikke nu, det kommer det heller ikke til, så siger man jo samtidig, at der er nogle ting, der ikke skal belønnes længere. Der er nogle ting, der ikke skal udløse kontant belønning, eller hvad man kan sige. Og det fik jo så den venlige formand Ben Hansen til at reagere, fordi hvor der er muligheder og chancer, der er der jo også risici. Hvad siger du, når du hører det her? Jamen altså, vi er nødt til at, når vi skal gøre det rigtigt, så er vi nødt til at have fagligheden med. Fordi nu skal vi ikke, nu er Astrid jo lige kommet tilbage, og vi skal være venlige her i starten, og det er snart sommer, og så videre, og så videre. Men vi er nødt til at definere, at det er unødvendige genindlæggelser. Ja. Fordi der er faktisk genindlæggelser, som fagligt er nødvendige, forsvarlige og skal ske og så videre, ikke også. Og derfor, altså for nu at komme det et spadestik dybere, så er vi nødt til via de kliniske retningslinjer, men også via den dagligdag, som leves, der er vi nødt til at komme lidt tættere på. Vi kunne have en målsætning, de erfaringer, man gør på patientsikker sygehus, og sige, jamen inden for 2 år, you name it, jeg skal ikke sætte tal på præcis, kan vi da sige, at der er tryksår så sjældent forekommende, at og så videre og så videre. Og så prøve sådan at vælge de der områder ud, hvor man siger, yes, der gør vi det, der rykker vi. Og det giver mening, og kan vi bringe de unødvendige genindlæggelser ned rigtig, rigtig gerne. Og det stiller krav til, hvad er det for noget, kommunerne stiller op med, hjemmesygepleje og så videre, hvornår er det til stede, og så videre og så videre. Det kræver, at hvad er det for nogle udgående teams, man skal have fra specialhospitaler og så videre. Og derfor, den helhed er vi nødt til at få med, det går vi rigtig gerne ind i. Så nu er vi kommet så meget dybere, at vi er enige om herop, at vi er imod unødvendige genindlæggelser. Det har du helt ret i. Det, nu er vi kommet langt, ikke også? Carl, var det det, der fik dig til at reagere? Det var du ikke enig med Bent i, eller hvad? Ikke kun det. Ikke kun det. Ej, først vil jeg godt sige, at jeg bilder mig ind, at jeg godt kan sætte mig ind i retorikken om, at det har bare været kun fokus på behandling og ingen fokus på kvalitet og dit og dat. Pas nu på, at vi ikke taler om vores dygtige medarbejderes indsats ned under gulvtæppet. Altså, der har ikke kun været fokus på at få behandlet hovedløst, og her er en alvorlig syg, og ham vil vi ikke behandle, fordi der var en ikke alvorlig kvinde, men hun skulle bare tælle i statistikken som en masse produceret patient. Helt så enkelt har det altså heller ikke været. Nogle af de forandringer, vi har haft held med at lave i sundhedsvæsenet, har vi skabt, fordi vi har haft et mulighed for at skabe incitamentstruktur til at lave forandringerne. Og ja, der skal fokus på kvalitet, og ja, der skal mere fokus på kvalitet, men også ja, at have en eller anden form for incitamentstruktur til at skabe forandringer, det er altså ikke en dum vej også at have som værktøj. Men er du grundlæggende enig eller uenig med Astrid Krag i, at taksystemet det skal ændres? Jeg synes, det er fair at ændre taksystemet. Men lad være at tro, at man kan ændre taksystemet til at være et system, der er hovedløst i forhold til at gå det ud af, uden at der er et incitamentstruktur i det. Altså en gulerod til at lave nogle aktiviteter.
Astrid Krag, snakker de udenom de to ældre herrer, eller var det en varm omfang? Nej, nej, men nej. Jeg spørger Astrid. Sige, og jeg håber ikke bare det, fordi jeg lige kommer tilbage fra barsel, at Bent er sød ved mig. Jeg synes jo, det tegner rigtig godt i forhold til, at vi skal nå hinanden og samarbejde om det her. Og jeg vil jo bare sige til det, du siger, Carl. Jamen det er klart, det håber jeg virkelig ikke, der er nogen, der hører det sådan, at jeg siger, at så har vi en masse nederdrægtige læger, der går og spekulerer i, hvordan de kan slippe for at behandle de mest syge patienter. Nej, altså det kulegravningsarbejde, vi har sat i gang, handler jo lige præcis om de økonomiske incitamenter. Exactly. Altså har vi nogle økonomiske incitamenter, der i virkeligheden er i strid med den sunde faglighed, der også fortæller os, hvordan får vi de bedste forløb for patienterne. Altså det er det, vi skal have til at gå, gå hånd i hånd. Så det tror jeg egentlig bare... Men det er to... Undskyld. Ja, men jeg vil sige, så det vil jeg vil bare kvittere. Jeg synes faktisk, det er nogle dejlige, konstruktive indlæg, vi fik. Ja, det er jo to forskellige ting. Det ene, det er incitamentet i honoreringen af, hvordan vi får behandlet de her patienter og fået den betalt. Ikke mindst også på tværs af regionsgrænser og alt muligt andet. Det andet, det er så, hvad er det for en daglig finansiering af de aktiviteter, der skal være på sygehusene. To vidt forskellige ting, som vi sagtens kan få til at gå op i en højere enhed, men vi må bare ikke tro, at det ene kan stå alene i forhold til det andet. Det er bare det, der er mit budskab. En kort finger fra Bent, og så går vi ned. Ja, bare for at tage de der dilemmaer, vi så også løber ind i, når vi laver diagnostiske centre, hvor vi så siger, jamen nu er der 3-4 forskellige specialer, der skal i spil på én gang, og det vi før har et patienten hen til først den lungemedicinske afdeling, så er det næste afdeling, og så videre, og så videre. Og så er man i løbet af en uge eller to uger, så når man frem til et eller andet. Det skal klares på en dag. Der er man nødt til at have et takstsystem, der rummer, at man nu effektiviserer og giver et fast track, eller hvad søren man vil, og så videre. Og det er jo et godt eksempel for at sige, der kan fagligheden understøttes med, at man gør det økonomisk attraktivt med nogle incitamenter, som du siger, og så løfte det på den måde, ikke? Og det er den faglige tilgang, vi skal have kombineret med den økonomiske gulerod, for økonomien og guleroden skal være der samtidig. Og der nikkes fra ministeren. Så har vi spørgsmålet ned. Jakob Klakke fra Region Midtjylland. I taler meget om hospitalerne, men det er jo ikke det eneste element i sundhedsvæsenet, og ikke det eneste sted, hvor vi har haft sådan en fabriksafregning. De praktiserende læger og generelt i praksissektoren er det jo også aktivitetsbestemt aflønning, der sker. Hvordan er dit syn, Astrid, i forhold til at gå over i virkeligheden og bruge nogle af de samme principper, betale mere for, at lægerne har nogle faste opgaver, og så lægge en mindre del på aktivitet? Jamen, det synes jeg, der kunne være rigtig spændende at se, hvad effekten kunne være af det. Altså, jeg tror, det lyder altid så bombastisk, når man kalder noget for et paradigmeskifte eller en revolution. Det skal man passe på med at sige som SF'er. Men altså, et fokusskifte så, hvis vi skal være mindre bombastiske. Det er det altså virkelig. Vi bliver nødt til at have maksimal fokus på, hvordan vi får det rigtige for pengene første gang, og hvordan vi også kan sørge for at holde tingene. Det der meget uskyndt vel hedder lægerne, altså på laveste effektive omkostningsniveau. Og der skal alle aktører spille med og løfte deres rolle, og der synes jeg, at vi skal kigge på hele vejen rundt, hvordan vi sørger for det. Meget det handler om samarbejde, men det er klart noget, det handler også om tilgangen i den enkelte enhed, eller det enkelte, kan man sige, om det så er i den kommunale pleje, eller om det er almen praksis, eller om det er på sygehusene. Så det handler både om at zoome ind og kigge på de tre steder, og på sammenhængene. Yes. Så vil jeg godt have lov til at vende mig en lille smule, fordi nu har vi talt om taksystemer og incitamentstrukturer sådan inden for sygehusene, men der er jo den her, hvor man det er overgangene, som du også var inde på, Astrid, hvor at det tit knækker lidt. Mm. Og det er det her slagsmål om pengene, slagsmål om patienterne. Hvem har dem? Er det kommunen? Er det amterne? Regionerne? Hvem er det, der har det? Og der har vi hjertet, der er fyldt med, ikke? Der har vi så i Jyllandsposten i dag, der er der sådan enspaltet slut med krig om patienter. Og jeg kan huske, uden det skal blive en lang historie, jeg kan huske fra min egen tid som journalistelev på Jyllandsposten for 25 år siden, der havde vi en søndag en historie, der hed, og overskriften, det var Verden på randen af kaos. Problemet var, at artiklen den var enspaltet. Og som chefredaktøren sagde senere, så var det nok heller ikke værre end det. Og der kan man sige, slut med krig om patienter.
Altså, nu ved jeg ikke, hvad der er sket på Jyllandspostens redaktion i aftes, men jeg er sikker på, at da de har sat den op, så tænkte det tror vi sgu ikke rigtigt på. Det bliver bare en spalter. Ikke? Hvad vil du... Du er jo egentlig, du er kilden til det her, Bent. Ikke? Hvordan vil du overbevise, ikke bare mig og salen, men også Jyllandspostens udsendte, hun sidder dernede, om at du virkelig, virkelig mener det her? Ja, det vil vi gøre ved, at vi tager sagen på næste bestyrelsesmøde i Danske Regioner, så sender vi en konkret invitation med konkret indhold. Det gør vi til de faglige organisationer, det gør vi til politikere på Christiansborg, det gør vi til politikerne i KL osv. Og dem, der vil være med til at sætte en dagsorden og sige, hvordan udvikler det her sundhedsvæsen sig i de kommende år, for der er et paradigmeskifte med hensyn til, hvad man kan behandle udenfor, og det, man kan behandle ind. Og dem, der vil være med, de skal være så hjertelig velkommen, og jeg er fuldstændig ligeglad med, hvad der står på røvpapiret. Om der skal være 2 logoer, eller 3 logoer, eller 5 logoer. Jeg tror, vi er nødt til at sætte os sammen. Jeg har set, der var så en, der var så venlig at vise mig KL's reaktion, og de har så jo venligt på den der fremkommelige måde sagt, at nå, jamen, det er jo bare en syltekrukke. Altså, det er jeg ærgerlig over. Det er jeg faktisk ked af, fordi her, det var sagt med sådan et par års erfaring i den her branche at sige, der bliver man lidt træt, hvis vi bliver ved med den diskussion. Altså, man overgår det ikke mere at sige, for der er arbejde nok til dem, der vil arbejde inden for sundhedssektoren. Og med alle de ældre, der bliver, så er der opgaver nok. Nu drejer det sig om, at vi løser dem i fællesskab, og det tager vi initiativ til. Og skal vi så dele ejerskabet, skal vi dele æren og så videre? Gerne. Astrid Krag. Hvordan griber man sådan en bold som minister? Altså en indbydelse fra ja. Bent Hansen? Ja. Ja. Det skal man jo altid være forsigtig med. Nej, men det er jo helt rigtigt. Det er noget af det, der også ligger foran os. Vi har i gang sat et serviceeftersyn af kommunalreformen. Men jeg vil jo meget gerne både kvittere her, det har jeg også gjort over for KL, kvittere for den enorme interesse for vores sundhedsvæsen. Og det synes jeg, at vi bliver nødt til at kunne bruge til noget, til noget positivt. Vi er også i gang med frem til økonomiforhandlingerne og kigge på, hvordan får vi mere effektiv kommunal forebyggelse. Altså jeg tror simpelthen, at i stedet for, at det her bliver sådan en... ikke en skyttegravskrig, men en brevpapirskrig om, hvem der skal have sit logo øverst, så må vi få brugt det her ned og sige, hvad er det for nogle konkrete opgaver. Sæt patienten i centrum. Det er jo mennesker, det her drejer sig om, som oplever at falde mellem stole, eller oplever forløb, der bliver for lange, eller oplever forløb, der ender med genindlæggelse, eller hvad det nu kan være. Vi må forpligte os sammen på, og hvis nu KL også har stået her, og sige, hvad er det, vi skal løse bedre? Forebyggelse, rehabilitering, alle de her ting, og så gå konkret til værks og kigge på de enkelte ting og forpligte hinanden på det, og lad den der krig om brevpapiret ligge over i skuffen. Men tror du, altså enspaltet slut med krig om patienter, var det det? Altså nu, fred i vores tid, nu bliver den skabt, eller hvad? Det er da et rigtig vigtigt skridt at få taget. Jeg synes, jeg har hørt rigtig mange gode toner fra talerstolen her i dag, som lige præcis går på, at nu må vi altså i gang med at have fokus på det, vi skal levere til patienterne. De uhensigtsmæssigheder, vi skal have ryddet af vejen. Den kvalitet, vi skal have øget. Sørge for, at vi får mest mulig sundhed for pengene. Det gør vi altså kun ved at arbejde sammen og ikke grave sådan en skyttegrav. Det har jeg hørt rigtig meget med stor glæde på i dag. Så det tror jeg da på, indtil det modsatte er bevist. Og det ved ikke, om det er Carl, han vil, men han vil gerne lide de her ord. Det er jo bare det der med, hvis de er slut med krig, det er jo ikke kun noget, vi står for, altså KL, Danske Regioner. Det er jo lige så meget noget, regeringen står for. Altså regeringen er ved at evaluere kommunalreformen, herunder er man ved at se på struktur, incitamentstrukturen på den økonomiske finansiering. Det er da der, det hører hjemme. Få nu tingene på bordet. Hvad er hensigtsmæssigt, hvad er uhensigtsmæssigt? Og så få lavet, ikke den tilbagerulning, men den justering, som Margrethe Vestager snakket om i formiddags. Så altså, hvis jeg forstår dig ikke, det du siger, det er, at det er Astrid, eller det er regeringen, der kan stanse krigen mellem patienterne. Det er ikke regioner og kommunerne, der kan gøre det. Præcis. Ja. Jamen fred i vores tid. Vi har jo netop i gang sat både kuglegravningsarbejde på sundhedsområdet og det her servicecheck af kommunalreformen, som jo så i øvrigt også føder ind til hinanden. Det er jo meget oplagt. Og det vil vi selvfølgelig følge op på, når de to arbejder er slut. Og så se på, om jeres nye regler omkring kommunal medfinansiering af sundhedsvæsenet, om det er vejen frem til at stoppe en krig, eller den har en modsat effekt. Det kunne jo godt være, at den havde en modsatte effekt, og det også skulle være et element
i evalueringen af, hvordan vi finansierer og driver sundhedsvæsenet. Det yes. nære og det nationale. Nu går vi ned til salen. Der er et spørgsmål hernede. Jeg hedder Janne Japp, jeg er fra Region Hovedstaden, og jeg synes, vi skal stoppe den krig, og jeg tror, det kan lade sig gøre. I Region Hovedstaden har der lige kørt et projekt mellem 2 hospitaler og 8 kommuner, hvor man kiggede på forebyggelige indlæggelser og genindlæggelser. 75% af de indlæggelser, man så på, kunne forebygges, og der kom rigtig mange gode forslag og samarbejdsmuligheder mellem de 8 kommuner og de 2 hospitaler, der var involveret. Og selvfølgelig kan det lade sig gøre. Altså, jeg håber virkelig, at KL tager imod det tilbud og går med i det her samarbejde. Og den lader vi lige stå og stride der, fordi der er et par spørgsmål mere hernede. Christian Grønbæk Andersen, Region Syddanmark. Jeg tror, at den krig, vi taler om, den er rigtig, så længe vi kigger på landsniveau, og så de centrale aktører har tænkt meget i det, og det, den skal vi gerne have stoppet. Men når vi kigger på det konkrete, de mennesker, der sidder og laver sundhedsaftaler, og aftaler, hvordan skal det ske fra sygehus X ud til Y kommune og modsatte vej, så er samarbejde faktisk bedre end som så. Og den del synes jeg, vi skal respektere. Det er det, vi kan bygge på, fordi den faglige stolthed, det er den, vi skal appellere til, både hos de mennesker, som er i kommunerne, og de mennesker, som er i vores system, når vi skal få det her til at fungere. Tak. Det kommer jo næsten til at lyde som om, at det er systemerne og de store krigsherrer, og ikke fodfolket, der kriges. Vent. Ja, det er der ingen tvivl om, at det er der. At det sidder i vægene på organisationens hovedkvartererne og så videre, ikke? Altså, et eksempel, nu bliver jeg nævnt et eksempel for hovedstaden, jeg kan så nævne et eksempel for os selv. Når vi sammen med alle kommuner i Region Midtjylland efterhånden har lavet aftaler om opfølgende hjemmebesøg til de syge ældre over 65, og vi der sætter genindlæggelsestallet ned med 20%, så er det frivillige aftaler, og det lykkes uden krig, uden ret meget. Så vi har så mange eksempler i alle regioner på forpligtende samarbejdsprojekter, at det skriger til himlen, at man ikke kan få lagt den bold død, og derfor er jeg sikker på, at man kan det. Jeg tror, at vi skal gøre det i en erkendelse af, at vi vil få så mange opgaver i fremtiden, at hvis ikke det lykkes, ja, så går det ud over opgaveløsningen. Derudover tror jeg, at vi skal erkende, hvis man tager et område som telemedicin, så er man nødt til at tage nogle områder ud og sige, rent fagligt, hvordan kan den her opgave løftes? Altså koldkufferten, hvis den skal rulles ud til det relevante antal patienter inden for området, rent fagligt, hvad er det for et backup, der skal laves? Hvem skal stå for det? Hvad for nogle uddannelsesmæssige krav skal det være? Og så videre. Og derfor tror jeg, det er vigtigt at være konkrete i den her sag, i stedet for, at det bliver sådan lige der lidt pæne ord, og så mødes vi og drikker en kop kaffe, og så spænder vi alligevel ben, og så bliver det der i gamle dage, under 1. verdenskrig, der hedder væbenneutralitet. Det skulle det helst ikke være. Nej, der blev aldrig underskrevet en fredsaftale, vel? Det var det. Ja. Nej, jeg tror ikke, at jeg stod bare stenet over udtrykket ryge fredspipe, og nu kan jeg ikke stå og opfordre til, at man bruger røg. Det er jo noget værre farligt noget. Men altså, jeg synes nemlig også, at man kan blive rigtig inspireret, når man ser, hvad der foregår lokalt, og de erfaringer, man faktisk også har med, hvad der kan lykkes. Så jeg tror egentlig bare, at det jeg stod og tænkte, var ligesom det, vi var inde på før i innovations- og uddannelsessporet. Det gælder også her, at nu må det være slut med snak. Nu skal vi altså i gang med at levere konkret handling, og så må vi rydde sten for sten af vejen, der ligger der. Og så må vi forpligte hinanden på at blive konkrete i forhold til det. Ja, og kan man lave, altså hvis vi sådan, kan vi sløjfe en konklusion op på det her, både med hensyn til innovation og uddannelse og udkantsproblematikken, og også omkring krigen mellem patienter og sådan noget, at det lyder meget fint, at det skal komme nedefra og lade de små blomstre og alt sådan noget. Ikke? Men sådan noget som det her, og jeg ved godt, at lige netop ordet revolution, det sagde du også selv, Astrid, også specielt op til den her weekend, er det måske ikke særlig smart at bruge det ord. Men at sådan noget, de her ting, det starter oppefra. Ikke? Det kan simpelthen ikke starte nedefra. Og hvis det er konklusionen, så er det jo bolden, der virkelig ligger hos jer to. Hvis vi for eksempel tager de kliniske retningslinjer, så er en vigtig del af afsættet jo den faglighed, der findes. Det vil jeg da sige, er, der findes derude, var jeg lige ved at sige. Det lyder måske forkert, men nedefra. Altså, der er så meget viden,
blandt vores fagpersonale. Og det er altså hele vejen rundt. Det synes jeg også, at eksemplet med dynerne for Horsens viser, at vi går glip af så meget potentiale, fordi vi ikke, når vi snakker innovation, formår at få al den viden med, der er ude. At det bliver vi nødt til at få systematiseret bedre. Så nej, det er ikke kun noget, der skal komme op fra, men det kræver selvfølgelig også, at man har nogle modige politikere i toppen, der tør give bolden fri og sige, nu lytter vi faktisk, og vi har tænkt os at også tage det med videre, vi hører. Morten? Jamen, det har da været en erkendelsesmæssig rejse for dig selv i hvert fald, hvis vi er kommet dertil, at vi sådan set anerkender, at det er nødvendigt, hvis de her ting, de enorme potentialer, vi har, den viden, vi har, hvis det skal føre til en reel forandring, som ikke bare bliver til sådan et almindeligt udbredte innovationssygdom omkring projektitis, hvor man søger penge i en pulje, og så det godt ud, og så kom det ikke videre, at så kræver det et commitment fra de relevante aktører på statsligt niveau, på regionalt niveau, og givetvis i mange tilfælde også på kommunalt niveau. Og det er sådan set det, det handler om, det er, at man skal være villig til at tage politisk ansvar for, at de ting, vi kan konstatere, vi er i stand til at få til at virke, at de så også bliver implementeret. Og det er en vigtig erkendelse. Hvad bliver køreplanen for nogle af de her ting, de her bolde, som så ligger hos jer på det her område, når vi snakker om det? Altså det er den evalueringsproces, som nu er i gang, og som så åbenbares på et eller andet tidspunkt til næste forår, eller hvad? Jamen noget ligger jo allerede, hvad jeg vil sige, i den finanslov, vi vedtog med de kliniske retningslinjer. Noget ligger, når vi lancerer differentieret behandlingsgaranti. Noget skal vi som end drøfte i de forhandlinger, der ligger foran os. I det her forår, så er det rigtigt, kuglegravning og service eftersyn af kommunalreformen ligger om et års tid. Det er i proces, det er i gang, og jeg tror heller ikke, det er sådan, at når vi når om et år, så kan der sættes endegyldigt punktum. Det er jo også bare det, der må være en del af læren her. Hele tiden at lære, både det, der går godt, og det, der går skidt. Og nu modtog jeg Adam-prisen for på vegne, vil jeg så sige, føler jeg selv. Altså alle sammen for de elektroniske patientjournaler kan jeg ikke bære på mine unge skuldre alene den lange vej, der har været for den. Men det er jo vigtigt, at vi også lærer af det, der går skidt, ligesom vi skal lære af det, der går godt. Så det er egentlig, jeg vil lige sige, en evig fortsat proces. Men det er klart, der er selvfølgelig nogle nedslag, når vi lancerer noget nu, og når vi forhandler, og næste år, når de her to grupper afrapporterer. Ja. Om et år, så ved vi, hvor langt vi kom. Ved I hvad? Jeg vil gerne for de gode vibrationer og den gode karma herop takke de to ministre for at være kommet over der. Skal vi give dem en hånd? Og så vil jeg takke for god ro og orden, og så vil jeg give ord til formanden. Værsgo, Peter. Jamen, jeg vil gøre det rimelig kort, fordi det har været en lang dag og meget en debat og mange ord. Gerne til tak til de to ministre, fordi I stillede op, deltog i debatten. Tak for de fremadrettede positive indlæg, fordi jeg synes faktisk, at den vilje I udstråler til at forandre og udvikle, men også stå på skulderen af det, der er fundamentet og er virkelig godt. Det er rigtig nødvendigt. Men det er vigtigt, at vi ser på, med den hastighed, sundhedsvæsenet udvikler sig, hvordan får vi de rigtige uddannelser, som er brugbare om 10 år? Fordi vi er nødt til at tage de lange briller på, og ikke kun kigge de næste 2 år, fordi det er jo ikke noget, man forandrer sådan hver eneste dag. Og så samtidig få tænkt igennem, hvordan de mange gode erfaringer, vi har rundt omkring, hvordan bliver vi bedre i regionerne, på tværs af regionerne, for os selv, til at forpligte hinanden til at sige, jamen de erfaringer fra Region Sjælland på det her område, de er faktisk så gode, at nu forpligter vi os til at rulle det ud i de andre regioner. De erfaringer i den anden region, om det er så gode, nu forpligter vi os. Det er nok der, hvor vi ligesom har sagt og kigget på hinanden, det er nok lidt pral, når de siger, at det går så godt der, og vi må have den der sunde skepsis osv. Og det er jo det der med, det sværeste sted at indføre noget nyt, det er ved naboen, ikke? Altså, fordi det er sikkert ikke rigtigt. Så der bør vi være, også i regionerne, mere forpligtet på at evaluere hurtigt de tiltag, der bliver taget, de forsøg, der bliver gjort, og så sige, yes, og det kører vi så med, og det ruller vi så ud. Og så er der en lang række ting, vi skal foretage i fællesskab. Det ser vi frem til. Vi går positivt og konstruktivt ind i det med en lille, simpel tilgang. Det skal virke. Det skal virke i forhold til de borgere, som vi jo skal give en bedre og bedre service de kommende år. Så det, vi laver, skal vi have fokus på,
at borgerne, patienterne, hele tiden fornemmer, at det er et system, der udvikler sig i overensstemmelse med de forventninger, de ønsker, de behov, de har. Og så er der lidt detaljer og lidt småting med nogle forhandlinger og en økonomisk ramme og nogle fælles drøftelser af de projekter, der skal udvælges. Men det har jeg da en fortrøstning til, at det finder vi ud af, som vi plejer på en eller anden måde. Så tak til jer alle sammen for deltagelsen. Tak for tålmodigheden, og jeg kan se, at der vil være ret mange, der skal deltage i velkomstdrinken her i aften. Tak for nu, og tak til ministerne.